Da jeg valgte at tage idrætscoach-uddannelsen, der var det egentlig, fordi jeg havde brug for inspiration til min træning, og jeg fandt så ud af, at jeg fik udvidet min værktøjskasse og mine kompetencer. Jeg fik læring og inspiration til uddannelsen, og jeg kan bruge det i min gerning som træner i cykelklubben, men jeg kan bestemt også bruge det på mit arbejde og rent personligt. Jeg vil helt klart anbefale andre at tage med på den her uddannelse.